Ja, vi vil blive tør for film, så vi er stærkt tilbagevendt med en part 2. Og vi nåede til spørgsmål 2, der gik ud på, at vi skulle finde Pandoras udfordringer. Og det valgte vi at gøre i SWOT-modellen under svagheder og trusler, og så i omverdensmodellen. Og hvis vi tager omverdensmodellen, så under politiske faktorer i deres fjernmiljø, og det er jo det miljø Pandora ikke så godt kan påvirke selv, så har der i 2008 i Thailand været noget politisk uro, der gjorde, at det var svært for Pandora at få deres produkter ud af Thailand, fordi det hele faktisk bare nærmest lukkede ned. Ja, så de kunne ikke få hverken produkter eller materialer fragtet til, men de kunne heller ikke få færdige produkter ud af landet. Og det er selvfølgelig en udfordring for Pandora i det, at det er meget omkostningsfuldt, hvis noget af det skulle ske igen. Ja. Og det kan gøre, at de ikke overholder deres leveringstider til deres... Ja, til mange af deres leverandører. Ja, til videre forhandlerne. Ja. Så er der også noget miljø. Pandora er medlem af EU, det er Thailand ikke, som vi også snakket om før. Der er nogle regler i EU, man skal forholde sig til angående miljø, men det er der også i Thailand. Så man er nødt til at forholde sig til begge sider af reglerne, eller fra begge lande, eller organisationer, eller hvad fanden det hedder. Og hvis vi så lige til sidst kobler en af truslerne lidt på omverdensmodellen, så er det faldende privatforbrug noget, der gør, at de økonomiske faktorer også har meget at sige hos Pandora, fordi at på grund af den finanskrise, der var, så havde folk ikke til stort privatforbrug mere, og så er det jo nok nogle af de første ting, man skruer ned på, det er måske sådan noget som... Luksusvarer generelt. Som luksusvarer generelt, ja. Og så har vi nogle anbefalinger til Pandoras fremtidige strategiske tiltag. Vi har valgt at sige, at de skal lave en kollektion til mænd. Det skal måske lige siges, at vi har fundet de her fremtidige tiltag. Ja, på baggrund af udfordringer, vi snakker om før. Ja. For både SWOT'en og omverdensmodellen. Og som sagt, en kollektion til mænd. Vi fik heller ikke nævnt det i omverdensmodellen, men deres konkurrenter er allerede i gang med at lave kollektioner til mænd, blandt andet er det Krans og Ziegler. Ja. Ja, som er i gang med at lave både armbånd og diverse. Det skal de i gang med, fordi det er for dyrt for dem ikke at gøre det. Hvis det er, at deres konkurrenter får et stort brand inden for mandesortiment og sådan noget. Så bliver det svært for dem at bryde igennem, når markedsføring ikke er stærkt nok. Er stærkt. Og det er så også vores andet punkt, markedsføring af deres brand. Netop fordi de skal vedligeholde de her brandpositioner, de har, da der ikke er den store brandværdi lige nu inden for den her branche. Det kommer der formentlig i fremtiden, står der i casen her. Så det er vigtigt for dem at være på forkant. Ja, og ligesom det kan godt være, der ikke er så meget nu, men det bliver der i fremtiden. Og hvis de er et stærkt brand der, så er det godt både for... Deres kendskabsgrad og... Ja, men både inden for mandesortiment, men også kvinder. Ja, og også hvis de vil vedligeholde eller fastholde deres position som den tredje største brand. Lige præcis. Den sidste udfordring, eller tiltag, de skal tage, det er, at de skal ansætte en agent i Thailand. De har simpelthen råd til, at der skal ske noget lignende som i 2008. De skal ansætte en person, som er deres øjne og ører, og som kan melde tilbage, hvad der sker. Ja. Det er ikke nok kun at se det på tv og læse om det. De er nødt til at have en, der ved det indenfra. Ja, og så kommer vi til spørgsmål 6, som er det, der er det særlige ved vores opgave. Og spørgsmål 6 går ud på, at vi skal vurdere Pandoras promotionsmix og tage lige og kigge på den reklame her, hvor at Jennifer Aniston bliver brugt som celebrity endorsement. Ja. For at vurdere Pandoras promotionsmix, så har vi valgt at komme ind på promotionsformer, sociale medier, så er Pandoras organisering af promotionsaktiviteter, og til sidst, hvad for en promotionsstrategi de har valgt at bruge. Yes. Og hvis vi starter med formerne, så for at tage fra den af, så reklamer. Det er både tv-reklamer og trykte reklamer i magasiner, og som vi så før med Celebrity Endorsement med Jennifer Aniston. De har også deres eget magasin, hvor de også laver en masse med deres sortiment og nye varianter og sådan noget. Så bruger de public relation i form af, at de har en hjemmeside, og de er meget på de sociale medier også. De bruger direct marketing, de har noget, der hedder Club Pandora.
hvor man blandt andet kan tilmelde sig. Det er ganske gratis. Og så får du så nyhedsbreve og specielle tilbud og hvad det er, sådan klubmedlemskab nu indebærer. Og så bruger de også noget online marketing i form af bannerreklamer og viral markedsføring, blandt andet på YouTube. Men det kommer vi ind på lige lidt. Yep, fordi vi har valgt at vise den her film, eller reklame, som vi fandt inde på YouTube. Ja, det er en reklame med Valentine's Day i USA. Så jeg synes, vi skal play it. Yes. Valentine's Day, celebrate with Pandora. Så. Også som den her film spiller mest på, det er jo selvfølgelig Pandoras slogan, Unforgettable Moments. Og i den her video, der vises det, at man ligesom kan fortælle sin egen historie igennem det her armbånd og de her charms. Og så er det jo selvfølgelig med en masse lyserøde farver og hjerter og sådan noget. Ja, fordi det er Valentine's Day. Yes. Ja. De sociale medier, de anvender? De er på Facebook, Pinterest, YouTube og Instagram. Og den der lille hvide kasse derude i siden, det er bare inden for deres hjemmeside, hvor at man så kan trykke ind på de forskellige medier, og så liker man dem eller følger dem. Ja, så lige skrevet deres brugernavne, eller hvad man skal sige. På YouTube og Instagram havde de The Official Pandora. Vi kunne ikke rigtig finde dem på Pinterest, fordi vi ikke selv har en Pinterest-bruger. Jeg tror ikke, det er så udbredt i Danmark endnu. Nej, jeg vidste ikke, hvad det var. Og så men det er det samme som Instagram, faktisk. Ja. Og så er det selvfølgelig også Facebook, hvor man kan søge på Pandora. Yep. Så er der Pandoras organisering af promotion-aktiviteter. Og det er simpelthen reklamens, eller promotion-formen. Vej fra virksomhed til bruger. Og vi kan starte med egen marketingsafdeling. Det er, hvor de selv laver de her film og lignende. Det går igennem online promotion, og så går det ned til affilierede bureauer som Google og Bing og Yahoo. Så når man søger på smykker, så har Pandora betalt sig for at ligge øverst. Eller have en lille spare 20% eller andet. Og så er der offline promotion også for egen marketingafdeling. Det er annoncer, der er trykte og tv-reklamer, outdoor posters. Og det er jo så, hvor man ser det også uden at være online. Det er der, hvor det hedder online, offline. Og det samme gør sig gældende fra et mediebureau. Der er det bare virksomheden, der har ansat et mediebureau til at gøre de her samme ting faktisk. Men man har selvfølgelig også noget at skulle have sagt i hvordan reklamen bliver lavet og udformet og sådan noget. Mm. Og så er der Pandoras promotion-strategi, og de anvender det, der hedder en pull-strategi. Og det er, hvor producenten skaber efterspørgsel hos konsumenten, altså hos kunderne. De laver reklamer, der henvender sig til dem, og det får så konsumenterne til at efterspørge det hos en butik, grossist, et eller andet. Mm. I det her tilfælde så er det så de forskellige smykkehandlere, hvis de ikke allerede har det. Mm. Og på den måde så skaber det så efterspørgsel. I forhold til push-strategien, hvor man så giver detailhandleren en hel masse materialer til promotion og sådan noget. Og så skal de så sørge for at ramme konsumenterne. Mm. Og det synes vi er en væsentlig bedre strategi, da de ligesom rammer kunderne på deres måde, i stedet for at få nogle andre til det. Mm. Og det var jo sådan set det. Det var det, vi havde, ja. Håber I kunne lide det. Yep.